TV Vestjylland. Lokal TV med indhold. www.tvvestjylland.dk. TV for alle. TV Vestjylland. Vi laver TV, fordi vi synes, det er sjovt. Nu kan man lægge belægning på vejene i et hug. Først er der en maskine, der skraber belægningen op. Så bliver den gamle beton blandet med økologisk vand og bindemiddel og lagt ned igen. Til sidst er der en trumle, der trumler det igennem, så mangler der bare hvide striber. Sjællands Kommune er den første her på Sjælland, og det er her billederne stammer fra. Det er et projekt her på Randebjergvej, som Slagelse Kommune, det er de første i Danmark her, som egentlig har stået til, kan man sige, med vores egen maskine. Vi kørte nogle testforsøg sidste år med en lånmaskine, men det er altså vores første rigtige projekt her i Danmark. Vi har været nogle andre steder tidligere. Ja, vi har kørt fire projekter i to på Faaborg Midtfyn og to ved Aarhus Kommune. Og i den store verden, der har vi haft det tidligere i mange år. Ja, man har kørt med det i USA og Canada siden start 80'erne. Men i Nordeuropa, der er vi de første, kan man sige. Kan du fortælle, hvorfor der første er sådan en badeudgård her? På det første, så processen er sådan, at vi tilsætter både vand og bitumen for at få en skumbitumen. Og hele processen foregår egentlig i vores fræser, hvor vi fræser asfalten op, tilsætter den her skumbitumen og lægger den ud igen med det samme. Og så har vi renoveret hele bærelaget. Hvordan kan vi køre på det? Det kan vi lige bagefter, når det er blevet forseglet. Så kan vi køre på det. Jamen, det der sker, det er, at vi har en lastbil med vand og en lastbil med bindemiddel, og det kører ind i maskinen, og derinde der bliver det lavet til skumbitumen. Og den her skumbitumen bliver så blandet med det her granulat, fra vi fræser op, og så har vi et helt nyt materiale, det hedder BSM, altså bitumenstabiliseret materiale, som vi lægger ud igen i en ganske almindelig traditionel asfaltudlægger. Og så har vi et helt nyt frisk bærelag, som er klar til at få et nyt slidlag på toppen. Hvem har fræstet det der op? Det har vi selv lige gjort. Hvor lang tid tager hele den her proces? Men den tager... altså vi kører cirka 4-5 meter i minuttet. Og så når vi er forbi med det, så er vi egentlig færdige. Og så skal der som sagt et slidlag på toppen. Der er noget med, at I parter af det CO2-neutrale? Ja, tæt på. Vi reducerer med minimum 90% CO2. Og vi tilsætter ikke nogen nye råstoffer ud over bindemidlet. Så i hele taget, så er det enormt miljøvenligt, kan man sige. Vil det sige, at hvis I kører om natten, så kan folk køre næste dag? Ja, det kan man sagtens. Hvorfor kører I så ikke bare om natten, i stedet for i dag? Det har noget at gøre med, hvad kommunen ønsker at gøre. Og her der er det ikke så befærdet vej, så det gør ikke så meget. Og så fordi I lige har haft en minister til at komme og vores transportminister har lige været her. Jamen det her med, at det er 100% genbrugt, det er jo rigtig lige op i tiden i øjeblikket. Og CO2 oveni, da vi sådan ligesom sagde og kiggede på det internt i Arkil, så konkluderede vi til sidst, at sådan en maskine, det var vi simpelthen nødt til at prøve at have. Det er simpelthen fremtiden. Der er folk omkring asfalt, der mener, at man faktisk kan overtage en tredjedel af markedet med det her produkt her, BSM. Så det kunne være en eller anden form for disruption i asfaltbranchen. Hvad vil du gøre ved alle de andre maskiner, I har? Jamen, dem vil jeg da køre med.
Men nu har I jo kun brug for den her. Nej, hvis man virkelig kom til at skulle lave en tredjedel af det her, så er der behov for måske 5-6 maskiner i Danmark. Hvis du vil have sådan noget shop, så skal du komme her. Det er den bedste aften for dem. Velkommen til TV-Vision.